er du mellem 13 og 28. Ung Rock Special 2015 søger bands og artister. Lørdag den 30. maj byder Horsens Ungdomsskole for anden gang indenfor på Horsens Ny Teater til endnu et brag af en musikoplevelse direkte fra den spirende danske musikalske muld. Sidste år sendte dommertrioen UFO, Vestmark og Fod, søstrene fra Aarhus Velvet Volume, ind på en klar førsteplads. Det bragte Velvet Volume med rundt i Danmark som opvarmning for The Blue Van, med hvem de også indspillede nummeret Better Together. Igen i år dyster deltagerne over for et kæmpemæssigt live-publikum, samt 3 superkompetente og professionelle dommere om et studieophold i Lundgaard Studios. Her er alt, hvad der skal til for at skabe betydningsfuld musik. I Lundgaard Studios bliver I fuldt af et kamera, og resultatet bliver en musikvideo eller minidokumentar til en samlet værdi af 50.000 kroner. Tilmeld jer ved at sende en kort beskrivelse og link til jeres musik til ungrock@gmail.com. Husk, at jeres tilmelding skal være os i hænde senest mandag den 9. marts 2015. Der udvælges 8 finalister, som alle får besked senest mandag den 23. marts 2015. Herefter kommer Ung Rock hjem til jer og filmer en bandpræsentation, som publikum får glæde af den 30. maj, når I står klar på scenen på Horsens Ny Teater. Ung Rock Special 2015. Don't fucking miss it.